Akbar. Allah. Allahu Akbar. Og I må ikke få våde sokker. Hvad skal den? Er det dybt derovre? Åh, oh, der ligger to fisk. Hvorfor ligger to fisk? Okay. Det tror jeg sgu ikke, den gør.
Mit Agerika kommen. Ja. Man kan prøve at bruge vand en dag. Man kan prøve at bruge vand. Og så står der inde på hver af hjørnerne. Det er fint nok. Ja, man kan sidde nede. Fordi man opdager hele tiden nye former og nye spændende ting. Det er helt vildt. Nej. Kom. Nej, vi kæmper. Nej. Ja.